Han ved sin kalender, at jeg er fødselsdag 11. marts, og han ved jo, at vi flyver op i luften. Og så skal vi fejre det i Korpegarden, så de ved alle sammen, at jeg er fødselsdag, når vi lander. Så jeg tænker, der er et eller andet hyggeligt for mig dernede. Ja. Så det bliver hyggeligt. Ja. Lamu. L-A-M-U. En meget lille, bitte ø, men som ligger lige op af Somalia. Er du bange for terror? Ja, selvfølgelig. Det er man, fordi at man skal være bange. Somalia er jo et af de steder, som netop kan finde på alt muligt. Der har jo været terror før i Nairobi, men det er der jo også. Der er jo også rødt i Nairobi. Man skal passe på. Ja, I har sådan nogle sikkerhedsforanstaltninger, der er i Karsten, og I gør sådan nogle ting, hvor der er en smule far. Nej. Vi håber bare, der bliver passet på os. Nej, det har vi jo ikke. Men altså, vi går derud fra, at det er et fint resort. Nej, det har vi jo i Corfu Garden. Der er mange, der passer på os. Der er jo fuldstændig spærret af, og der kan du ikke komme ind. Men nu bevæger vi os ud til et sted, vi ikke har været før. Men vi bliver anbefalet det. Det skulle være meget smukt og lækkert. Et lækkert resort også. Helt lækkert resort. Den her er virkelig flot.